Programserien Marsstien er produceret i samarbejde med Tøndermarsk-initiativet. Marsstien er en 54 km lang vandrerute i Tøndermarsken, der er blevet certificeret som kvalitetsvandrerute. Leading Quality Trails, Best of Europe. Marsstien er en vandrerute. På dele af stien går du langs Nationalpark Vadehavet og UNESCO Verdensarv, og dermed en del beskyttede naturområder. Undervejs vil du for eksempel opleve marsken, der er lavtliggende land dannet af havet, havdiger, der beskytter mod høj vandstand og stormflod, sluser, der sikrer, at vandet kan løbe ud i Vadehavet ved lavvande og beskytter Tøndermarsken mod oversvømmelse ved højvande og stormflod, samt pumpestationer, der pumper overskudsvand fra grøfter og kanaler op i de indiede åer. Først træsker vi langsomt og ser os omkring, og undres ved strømmende spring. Snart her og snart der, og det skylder forbi, det leger og finder sin sti. Undervejs på den 54 km lange vandrerute, eller en af de 8 stisløjfer, findes et væld af vandreoplevelser. DK Syd tager ud og besøger 4 byer på Marsstien for at udforske de mange vandreoplevelser. I første udsendelse af programserien besøger vi Møgeltønder. I Møgeltønder starter vi ved Slotfældladen, der hører under Schackenborg Slot. Fonden Realdania har bidraget til renoveringen af Slotfældladen, da i 2011 gennemgik en større renovering. Her mødes vi med Morten, der fortæller om Møgeltønder, der er påvirket af grevskabet fra Schackenborg Slot, og om byen som en del af det flade land i Tøndermarsken. Du kan se hele vejen til Ekko. Du kan høre, at vi har en lille bitte flyveplads. Kan I høre det? Det summer. Svævefly og propelmotorer har vi da en del af, fordi det er sjovt at lette herfra, og så flyve ud over Vadehavet og kigge ned på Sild og ned på Rømø og sådan noget. Nu står vi her ved Slotfældladen i Møgeltønder. Men hvis man nu starter sin rute på Marskstien inden fra Tønder, så går man her over Engstien, hvor man kan se cyklisten. Kommer cyklerne her? Morten, kan du fortælle lidt om det her med Engstien? Og stisystemerne. Ja, cyklisten der er på vej, må man tro, til den vestligste ende af Møgeltønder. Og hvis det er sådan, så cykler hun med vilje ikke op ad den bakke, I godt kan fornemme her. I kan godt se, at terrænet falder 7-8 meter ned mod Tønder. Schackenborg er det, der ligger nærmest Tønder. Der er faktisk kun 4-5 kilometer imellem. Vi ser mod gården Røg, bedriften Røg, som egentlig er det sted, hvor maskinparken og siloer og ting og sager tilhørende landbruget til Schackenborg befinder sig. Der er ingenting ved selve slottet. Og det ligger altså faktisk på vejen ned til Tønder. Igen, man kan mærke et lille fald. Og bag Røg mod Tønder Nord, kan man måske i det fjerne ane en høj mast, og det er sådan cirka helt derude, hvor den såkaldte soldaterskov ligger, hvor vi forhåbentlig ad over får et oplevelsescenter eller en slags museum for de gamle zeppeliner fra den første verdenskrig. Og hvis man kigger længere mod syd, så ser man på grænsen, eller man ser over til byen Aventoft på den tyske side. Og det kan være sjovt at tænke på, at hvis man kører ned til Sønderå eller Hvidåen, så kan man sætte sig på den tyske side på et ådige, og så kan man kigge lige op i Danmark, samtidig med alle stærene, som danner sort sol, de kommer flyvende hjem fra Danmark, og så går de i seng i Tyskland. Så der er Parksti, som er stien, der fører os ind i den gamle park, som ligger over Slotsgaden, over for slottet. Og så er der et antal andre stier, som tilsammen udgør det her store, komplekse Tøndermarsk
initiativ med shelters og forskellige informationer undervejs. Og det kan altså både bruges af cyklister og af vandrere. Og så er der så nogle skægge historiske ting på vejen, som for eksempel Slotfeltladen her bag mig. Vi står ved Slotfeltladen, som jo er sådan en rigtig lade, hvor man kunne stakke i højden. Der er på indersiden af bygningen 12 meter op til kip, altså undersiden af taget. Og det er fantastisk at stå indenfor og kigge lige op, fordi det føles næsten som en katedral eller en basilika. Og det er sådan set også meningen med bygningen. Den er fra den tyske tid, fra 1870'erne. Og på et tidspunkt i nyere tid, efter man faktisk havde brugt rigtig mange midler og hårdt arbejde på at sætte den i stand, der røg hele hatten af under stormene i 2013. Og det var blandt andet, fordi man ikke rigtig havde forstået, at hvis vinden får fat under sådan et stort stråtag her, så virker det næsten som en faldskærm, og så kan vinden så at sige løfte hele hatten op og kaste ned et andet sted. Det kommer også lidt an på, hvordan lufttemperaturen er. Så man lærte, at man skulle tøjre taget nedad til med wires, og stålwire brugte man jo ikke rigtig i gamle dage, så I skal forestille jer, at der har været en lang periode, hvor der var et metal, altså et aluminiumstag, som ikke var særlig kønt. Det blev irret, belagt med tiden. Og så kommer altså det her flotte tag på og terrassogulv indenfor med sten fra markerne faktisk, indsamlet af børn her lokalt i massevis, poleret, nærmest et skinnende gulv. Og så var man færdig i 2011, og i 2013 så fløj så hatten af. Det var selvfølgelig meget uheldigt, men det var også godt, at man lærte, hvordan man skal tøjre taget bedre. Og så lærte man også, at rigtig mange af de gamle spær, det minder jo lidt om en fregat, der er vendt på hovedet, det kan man godt se. Det ligner næsten et skib, det her, ikke også? Så spær i stedet for spanter, de kunne altså faktisk godt genbruges, selvom de var knækket. Fordi nu om dagen kan man jo lime træ sammen. Men hvorfor havde man bygget den på den der måde, og hvorfor var der så lidt træ i den oprindeligt? Det var fordi, der er ikke særlig meget træ her. Så det galt om at spare på træet, og så bruge rigtig, rigtig meget tagrør, som det jo egentlig er. Og det har vi jo den dag i dag, altså når stærene fra de sorte sole går i seng, så sætter de sig netop på tagrør i massevis, og gerne på den tyske side, fordi der er lidt mere vand og lidt mere sump og lidt mere tagrør tilbage. Når man nu kommer gående her på Marsksten, kan man så komme ind og se, hvad der er inde i bladen? Det kan man ikke altid, og det kan man slet ikke lige nu, fordi at den er ved at blive klargjort til en musikfest. Så der er selvfølgelig lys og lyd indenfor. Men laden kommer tilbage til Schackenborg efter en lang periode, hvor den har været delt imellem Tønder Kommune og slottet. Så spørgsmålet er, hvornår man kan træffe aftaler om at komme indenfor og kigge. Men det er allerede nu sådan, at grupper af, det kan være pensionerede gymnasielærere, det kan være arkitektstuderende og andre, de skriver jo bare en e-mail til slottet. Og så kommer der så en og åbner, og så bliver der ellers fotograferet og betragtet arkitektonisk stil. I har også en udstilling derinde? Ja. Vi har en lidt ældre optagelse med Hans Kongelige Højhed Prins Joachim, som sidder og fortæller om guldhornene, og så en lille smule om den bedre byggeskik i Møgeltønder. Så når man har været forbi den maleriske slotfeltlade her, eller måske ovenikøbet inde i den, så kan man gå ad Parksti
ind i parken, som jo ligger overfor slottet, og mest er som en skov. Og så ser man, at der er en hel masse små spændende stier inde i skoven. Der er også en legeplads, meget rustik, og når man glider forbi den, så begynder man at se det nærmeste shelter, som er stort og lækkert og har to bivuakker, som kan drejes, sådan at man hele tiden kan ligge og kigge på hinanden, eller man kan kigge ind i bålet. En meget stor bålplads med nogle rigtig flotte, sådan helt kubistiske klodser, man kan sidde på. Og når man så har været der et stykke tid, så kan man jo for eksempel finde over til Fylas chokolade. Og hvis man er på cykel, eller hvis man er meget sej vandrer, så kan man sådan set gå videre fra Møgeltønder helt ud til højre. Og bag diget der er så endnu et shelter, hvor man kan nyde solnedgangen. Hvis man er kommet ned fra grænsen tilfældigvis, så kunne man jo også se det shelter, som er lige ved Læg An, som er den gamle pumpestation. Så der ligger altså som en del af Tønder Marsk-initiativet en gruppe shelters rundt omkring, som allerede nu bliver brugt ret flittigt. Og fra Slotfældladen går vi turen over til Fylla Chokolade, der ligger over for Schackenborg Slot. Fylla, nu står vi jo her sammen med dig i din lille forretning, som man går forbi, når man er ude på Marskstien. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, du kan tilbyde dine kunder? Ja, jamen, jeg laver flødeboller med hindbær og nogle af de her urter, som jeg sanker ude både på Marsstien og ude i vaden herude. Jeg laver nogle gange flødeboller med Douglasgran ganache. Så laver jeg nogle af mine naturstykker, hvor jeg selvfølgelig også bruger ting, som jeg finder i naturen, men også i min egen køkkenhave. Der laver jeg med forskellige hybenroser og valnød. Og så laver jeg også sådan klassiske marcipanbrød og chokoladepinde til en kold efterårsdag og skumfiduser til børnene. Så det er sådan lidt forskellige ting, som jeg laver her i køkkenet. Når man går langs Marsstien, så kan man jo også gå en tur igennem parken. Ja. Derovre der her i starten af sommeren, der plukker jeg sådan nogle laksebærsblomster. Det er sådan nogle lyserøde, flotte blomster, som jeg nogle gange lige kommer på om på mine flødeboller til pynt. Og så her om ikke så længe, så kan jeg gå over og plukke nogle brombær. Der går lige en uges tid endnu, før de er klar. Og det koger jeg ind både i sådan en chokoladeganache, og kan selvfølgelig også komme det i mine flødeboller. Hvad med din åbningstid? Har du åbent hele året rundt? Eller? Ja, det har jeg. De varierer lidt, og det er fordi, at det er mig selv her i butikken. Jeg har to faste dage i ugen, som jeg har åben, og ellers så prøver jeg at have så meget som muligt åben igennem hele året. Ja. Og der kan man se det. Man kan se det inde på de sociale medier selvfølgelig, så man ikke kører forgæves, hvornår jeg holder åben. Jeg har et stykke her. Nu skal jeg lige have den skåret rimelig over. Det er med hybenrose. Det er de lyserøde blomster, jeg plukker, og kommer dem i alkohol nogle dage. De her de er plukket nede omkring ved Slotsfældladen, lige hernede. Og så har jeg, og nu gør jeg jo sådan her, det ser ikke så pænt ud på film. Og så har jeg med Douglasgran. Det er sådan en mørk chokoladeganache, og det er de helt spæde lysgrønne skud, som jeg har plukket. Dem her har jeg plukket ude ved Løben Kloster, ude i en skov derude. Nu står vi jo her foran det fine maleri af Schackenborg, og ja. Nedenunder har vi det her kort af Marskstien. Du har jo sådan en særlig relation både til Marsken og til Schackenborg og til kongehuset. Ja. Kan du fortælle mig? Jeg er egentlig født og opvokset ude i Tønder Marsken herude. Så jeg har leget ude på digerne derude. Da jeg så var færdig i gymnasiet inde i Tønder, der blev jeg så ansat som ung pige lige herovre på den anden side af vejen over på Schackenborg Slot.
Og der, ja, der stod jeg egentlig for sammen med nogle af de andre ansatte for al madlavning, og det er egentlig mit første sådan job, hvor jeg har lavet mad, og så har det egentlig fulgt mig lige siden. Ja. Så det var der, din passion opstod for mad, eller? Ja, altså jeg har altid godt kunne lide at lave mad som barn også, men det er der, jeg sådan fik tanken om, at det kunne godt være, at jeg måske skulle leve af og lave mad. At jeg så lige tog en lidt anden drejning med i forhold til, at jeg har læst til skov- og landskabsingeniør og bachelor i biologi, men ja, det... Nu ved jeg, at du også har noget herover fra ja, dronningen, som et andet medlem af kongehuset. Det er rigtigt. Her i julen 20, der bestilte de chokolade hos mig her i butikken. Så var de så søde at sende en hilsen her i januar. Så den står her på hylden her. Ja. Fylla, du har jo flere uddannelser bag dig, som peger i forskellige retninger, men som du alligevel har formået at kombinere i det, du laver i dag. Ja, det lå ikke helt i kortene, at jeg skulle starte med at lave chokolade. Og så dog, jeg har jo arbejdet meget i køkken i tidens løb. Men jeg startede med at tage en bachelor i biologi. Sidenhen så tog jeg så også en bachelor som skov- og landskabsingeniør. Men i de to uddannelser, der lærer man jo også utrolig meget om naturen og hvad man kan finde i naturen. Og derfor så prøver jeg jo at kombinere det lidt i dag med min chokoladeuddannelse, hvor jeg simpelthen går ud og sanker forskellige urter og blomster. Mange af dem lægger jeg faktisk i sådan en alkoholekstrakt, som man kan se herover. Og det er meget forskelligt, hvor lang tid de står, de forskellige ting. Sådan en valnødsnaps, den skal faktisk gerne stå minimum 2 år i forhold til nogle bitterstoffer, og bliver faktisk bedre og bedre, jo længere man kan vente. Så bruger jeg så også nogle af de her friske urter, og det er jo selvfølgelig lidt afhængigt af årstiden. Nu har jeg lige i morges været ude i min egen have. Jeg har lige plukket nogle citronmelisse. Så havde jeg nogle, nu stod den nemlig i frø nu her, sødskærm. De smager sådan af anis, men man kan sagtens bruge faktisk både blade og frø. Så har jeg sådan en mynte, den er jo også lækker, især med sådan en mørk chokolade. En klassisk mynte der smag. Og den her, den er faktisk lidt sjov også. Den har også, det er en bronzefennikel. Og den har faktisk også tone af sådan anis lakrids smag. Og det er jo lidt sjovt at kombinere med chokoladen. Så har jeg også om foråret plukket jeg mirabelleblomster og havtoren og kvæller har jeg faktisk. Den har jeg ikke nået endnu, men jeg synes den kunne være lidt sjov, fordi jeg sælger rigtig meget af saltkaramel. Og så kunne udvinde lidt salt fra kvællerne. Det kunne faktisk være lidt sjovt, men det har jeg ikke nået. Men det er jo... Der er jo hele tiden noget, man kan forsøge at eksperimentere med. Og det er jo det, der gør det ret sjovt, faktisk. Ja. Hvordan kom du på ideen til, at du ville uddanne dig til chokolaté? Ja, det er en lang vej, vil jeg sige. Men som sagt, jeg har altid elsket at lave mad, og jeg har også altid elsket chokolade. Og så lige pludselig, så kom den vej simpelthen for mig, og... Jeg fik studiejob i chokolademageriet i Hillerød, hvor jeg arbejdede, jeg ved ikke om det var et års tid inden da, og så gik jeg i gang med uddannelsen. Og det er egentlig da, jeg sådan har fået min praktiske erfaring sideløbende med uddannelsen. Ja. Du laver jo chokolade af lokale råvarer. Ja. Jeg ved også, at du selv leverer til en anden, ja, der sælger... Ja, det er rigtigt. Vi har Gitte i Isen Kram. Det er sådan en hyggelig lille isbutik i Højer. Også på Marstien. Og hun sælger min flødeboller i en is, hun kalder Højervaffel. Så det, den er meget sjov, at den også kommer i isen derovre. Ja. Så skiftede vi fra Schackenborgvej til Slotsgaden. Og det er lidt sjovt at gå og tænke på, at Slotsgaden har ikke altid eksisteret. Der var jo en kirke her,
før der var et slot. Slottet er først bygget fra 1661, men kirken lå her allerede helt tilbage fra omkring år 1000. Der har været en trækirke, sandsynligvis. Og så var der altså mange århundreder, hvor der simpelthen ikke var nogen forbindelse imellem forgængeren til slottet. Det var jo Mølletønderhus, og så den her kirke. Men alligevel hang det sammen sådan usynligt, fordi Mølletønderhus var jo under biskoppen i Ribe. Også sjov at kigge ind på nye urtehaver og bede ved den gamle, privilegerede slotskro. Det er faktisk lidt specielt for Danmark, det her med at have kongeligt privilegerede kroer. Det, der ligger i det, det er, at man skal have et sted, hvor de vejfarende med sikkerhed kan blive bespist og overnatte. Så de skulle ikke blive blandet sammen med alle mulige andre rejsende. Så derfor havde man sådan et system med kongeligt privilegerede kroer rundt omkring i landet. Vi er stadigvæk på vej, vi siger lokalt, op til kirken. Det er svært at forestille sig, at der er nogen stigning, men det er der faktisk. Selvfølgelig har forfædrene valgt at lægge kirken på det højeste sted, på Gesten eller på Bakkeøen, som hele Mølletønder er. Så mens vi går på de gamle, gamle sten her, og der er jo altså nogle af dem, som går tilbage til ikke den første, men den anden generation af Schacker, altså Otto Diderik den første, og især hans enke, Sophie Dorothea, begyndte jo at interessere sig for at etablere en forbindelse imellem kirke og det slot, som var blevet opført. Og det skete så også hen over anden generation og tredje generation, og man kan sådan lidt firkantet sige, at det er grevskabet, der afføder det meste af det, vi ser i billederne her. Altså Mølletønder som sådan et lille bysamfund, som i øvrigt holder sig ret konstant, når man regner indbyggere. Vi er tæt på 1000 den dag i dag. Og byen passer rigtig godt på stilen. Den bedre byggeskik er den også blevet kaldt. I øvrigt er arkitekter helt over i København. Det, der er karakteristisk, er de slesvigske, meget slesvigske huse, som er røde sten, og de kan være pyntet. Ikke selve stenene, men husene med skodder for vinduerne. Hvis der er skodder for vinduerne, så er der selvfølgelig ikke så meget lys, der slipper igennem, men det problem løser man med en karnap. Så har man alligevel et sted, hvor man kan sidde og få fuldt lys ind, hvis man gerne vil læse, eller bare følge med i, hvad der foregår ude på gaden. Man ser også, at låger og sprosser, og så de her førnævnte skodder, der er nogle stykker her, de er meget tætte. Bliver pyntet. Og det er lidt specielt for den her egn, at man ligesom gør noget ekstra ud af bygningerne. Vi skifter imellem tegl og strå. Og hvis man har øje for det, så kan man godt se, at der tækkes tykt her i Sønderjylland. Rørskoven, tagrørene er heller ikke så langt væk. I rigtig gamle dage var der jo meget mere vand hernede. Det er først omkring genforeningen, at man dræner faktisk hele vejen ned til den dengang nye grænse. Så vi skal over grænsen i dag for at finde store mængder af siv og rør. Her har vi igen en hel masse skodder, som kan, ja, værsgo, lukke en masse lys ude, og så kan vi alligevel hente det ind, fordi vi har sådan et fremspring, altså sådan en karnap på selve huset.
Og hvad, nu er det jo en allé, vi går langs her med lindetræer. Det er det. Kan du godt se, at gaden den skråner sådan en lille smule, ligesom om den er buet. Og det er jo simpelthen, fordi det er en gammel rendesten. Den mest enkle form for rendesten, man overhovedet kan forestille sig. Og der har det skidende vand jo løbet i gamle dage, fordi der var dyr, der var heste, der stod tøjet til husene. Det var datidens biler, ikke også? Så det har lugtet fælt. Og netop for at kunne suge det der vand op, så har man altså så besluttet at plante en masse linde, træer, og gøre det til en fin allé. Og samme princip har vi indenfor på selve slotsmatriklen. Der er sådan en gammel rundkørsel, kan man kalde den, hvor der også er linde hele vejen rundt, som kan suge noget af det her vand op. Og man kan se, at der er stor byggeaktivitet, også i nyere tid, fordi slotskronen, som vi først gled forbi, er blevet gennemrestaureret. Og når man siger gennemrestaureret, så kommer der sådan lidt an på, jamen, altså, hvad mener man med, hvor gennemgribende det kan være. Men hvis vi siger, at det her det var det største projekt i nyere tid, så er der altså noget med 300 år, 400 år. Og igen, man kan se, et vindue er ikke bare et vinduesfag. De findes i mange formater og med ekstra pynt på. Der, hvor det kan lade sig gøre, der pynter man simpelthen lidt. I gamle dage var der rigtig mange af de her huse, som også havde en eller anden form for lue eller port på overetagen. Det var selvfølgelig til hø, men fordi der var så mange brænde, så holdt man jo på et tidspunkt op med at stakke hø op på sådan et høloft der. Og så tænkte folk, okay, men så kan vi jo lige så godt bruge den der lue eller den her åbning til at lave et ekstra lille kammer, et ekstra lille værelse bag et vindue. Nu er vi kommet helt bogstaveligt talt op til kirken. Og mange gange så fristes man til at kalde Møgeltønder Kirke for en slotskirke. Og det er ikke helt forkert, fordi netop med anden og tredje generation og Slotsgaden og etableringen af byen overhovedet, der kommer det hele jo til at hænge sammen. Og så er det jo sjakkerne, der bestemmer, hvem der skal prædike, og faktisk også, hvad der skal prædikes. Det var en praksis helt frem til 1849, har jeg læst mig til, altså grundloven. Så sjakkerne har jo haft en enorm indflydelse på, hvad der foregik i det kirkelige. Og det er så også noget af forklaringen på, at sjakkerne har haft de bedste pladser, nærmest prædikestolen, og ovenikøbet oven for prædikestolen, der kunne så grevskabet, altså parret, greveparret, de kunne sådan sidde og kigge lidt ned på prædikanten, på pastoren eller på provsten, ikke? Og man kan se på nordsiden af kirken, at der er en stor tavle, på hvilken der står sjak, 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 sjak. Og det er jo fordi, der ikke var plads til flere indenfor. I rigtig gamle dage, der lagde man de afdøde grever i krypten under skibet. Og det er et stort skib, der er inde i sådan en landsbykirke, som det jo egentlig er. Og på et tidspunkt var der selvfølgelig ikke plads til flere. Så måtte de udenfor. Og det sted, hvor alle byens veje samles i den her lille stjerneplads. Som også viser en meget tydelig stjerne. Og så får vi ovenikøbet med Jens Jessen etableret forbindelsen østpå. Vi er jo helt nede i sydvest, men han var altså redaktør for Flensborg Avis, og det er jo over østpå. Så hvis man rider eller cykler eller marcherer eller vandrer videre den vej ud, så kommer man ud til højre. Og hvis man tager Møllevej, så kommer man til Gallehus,
hvor guldhornene oprindeligt blev fundet, kun 2-3 kilometer fra Schackenborg. Og hvis man kigger ned ad gaden her, så kan man godt fornemme, at det faktisk er muligt, at der engang i gamle dage var en havn her. Både Højer og Mølletønder og Tønder har været havnebyer. Og den her Mølletønder var jo den store Tønder i rigtig, rigtig gamle dage, fordi den her forstavelse Mykkel eller Mykkil eller Mykket på svensk, det siger de jo næsten endnu, eller på islandsk, det er jo så store Tønder. Og selvfølgelig skulle man have en kirke her, og I skal forestille jer, at havet var meget tættere på, så man skulle altså også bruge kirketårnet til at vise, hvor kystlinjen egentlig er, eller til at sidde og holde øje med indkommende skibe. Så det er altså ikke kun underleverandører til håndværk og landbrug ved slottet, men faktisk også skibsfart fra helt gammel tid. Det er lidt svært at forestille sig i dag, men sådan har det altså været oprindeligt. Skibsfart i gamle dage bliver også et tema, når vi i næste afsnit besøger byen bag diget, Højer, og det gamle Østershus ved Kjærsgaard, hvorfra der har foregået Østersfangst.